produktionen er bionedbrydelig. Det vil så sige, at end of life, der kan den komposteres og forsvinder igen. Sådan bæredygtighedsfortællinger i vores virksomhed er jo, at vi laver møbler, der kan holde et helt liv. Så har vi en masse sådan mindre, eller vi har en masse tiltag på vores fabrik. For eksempel, så I kan forestille jer, hver gang man skal skære træ ud til et møbel, så er der enormt meget spildtræ, fordi du tager en kæmpe planke, og så skal du skære det ud. Og der har vi en kæmpe maskinepark, som er meget specialiseret i at udnytte træet til, altså bedst muligt, så du har en planke, at du har så lidt som muligt spild. Og der prøver vi hele tiden på sådan at bruge materialerne fuldt ud, så alle vores læderrester og rigtig meget af vores trærester, de bliver lavet til accessories. Så vi har en stor accessories-linje, så på den måde prøver vi hele tiden på sådan at optimere den måde, vi bruger materialerne på.